Vi vil gerne anbefale det værk, der hedder Rubber Soul. Den plade, der hedder Rubber Soul med Beatles. Som er sådan måske... Det er sådan meget en overgangsplade fra deres tidlige ting, til de begynder at blive lidt mere avanceret og lidt mere sådan... virkelig eksperimenterende, faktisk. Den er virkelig legesyg og meget umiddelbar. De indspillede den på 14 dage, og sådan, den har været sådan lidt for os forbilledet på den, vi lige har lavet nu, med hvordan at sådan musik kan komme meget sådan hurtigt til, hvis man virkelig svinger godt. Så hurtigt kan der komme musik, ikke? Ja. Så tjek den ud. Den er fucking fed. Fra start til slut.